mangler cirka 1 centimeter alle tre. En centimeter, det er ingenting. Patrick! Det er fordi, der ligger nogle hele til venstre. Det drejer sig om 3 clementiner lige nu, max. Kom nu, Patrick. Kom nu, Patrick. Godt, Joanna. Jeg er pisse skuffet over mig selv. Det skulle være pisse ærgerligt at ryge ud ved målstregen og så tabe sådan en lille bitte ting. Stephanie! Jeg har vundet. Tillykke. Tak. Hvordan har du det? Jeg har det fantastisk. Jeg har prøvet at vinde noget nu. Det er for vildt. Jeg havde ikke engang fattet, at jeg var i finalen. Har du ikke vundet noget før? Jeg kan ikke engang vinde i, du ved, det der med bogstaverne, eller jeg kan ikke lave et krydsord, du ved. Jeg har vundet nu, altså. Åh! Patrick. Ja. Du fører det helt suverænt. Ja, men fuck, mand. Hvorfor er der også en fucking juice-konkurrence med det her? Ja, den førte du af gode grunde. Stephanie kom og overhalede dig. Ja. Joanna, du fumlede rundt. Til gengæld kom du stærkt igen. Ja. Og du førte klart i juice-konkurrencen. Ja. Bare ikke nok. Nej, bare ikke nok. Stephanie, når du tænker tilbage, har du lært noget af det her forløb? Jeg har lært så meget om mig selv. Jeg har lært, at man bare ikke giver op lige meget hvad. Jeg har lært, at man skal bare kæmpe, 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 også i livet. Det er gennem alt, altså. Fordi så vinder man! Se mig nu! Jeg er ikke taber, jeg er en vinder!